Jeg hedder Jesper Fuchs. Jeg er blevet 51 år gammel. Jeg er gift med min kone, 30 år, og vi har tre dejlige børn sammen. Og på lørdag skal vores mellemste datter giftes. Vores arbejde går ud på, kort fortalt, at vi har et værested, og vi er opsøgende på gadeplan. Værestedet mødes vi på tre gange om ugen, og vi spiser sammen. Vi har det, vi kalder en minigudstjeneste, og vi har en aktivitet. Hver del har sin funktion. Maden, for fællesskabets skyld, vi sætter os ned og spiser sammen, griner og ja, får noget god mad. Så har vi en minigudstjeneste, som vi kalder det. Vi synger en sang, og en deler et ord. Det er for at give mennesker et håb. Og aktiviteten er, fordi vi har det sjovt. Og vi skal gå herfra med et smil på læben. Det opsøgende arbejde foregår inde på Istedgade. Det foregår omkring H17, som er Danmarks største fiksested, og omkring herberget Sundholm uden på Amager. Der henter vi mennesker tre gange om ugen og bringer dem til Tostrup ind i det her fællesskab, vi har ude på vores værested. Når jeg tænker mig rigtig godt om, tror jeg, at det er fordi, at relationen med mennesker for os er vigtigt. Vi har fået mået at bryde den professionelle distance til en klient, til en borger, og få kørt den over i en mere venskabsrelation. Så man kan sige, at distancen mellem det at være professionel og et venskab er på nogle områder visket væk. Så mange medarbejdere har haft nogle af vores gæster med hjemme i deres private hjem. Og det vil altså både i mandag aften, det vil altså påske, pinse og jul, og eller en onsdag aften, det er lidt ligegyldigt, men det med at vise mennesker i misbrug, at livet kan leves anderledes. Det er nok det, jeg tænker, vi skiller os ud fra mange andre tilbud. Om 3 år håber jeg, at vi har et værested mere i en anden by. Det er allerede så småt på tegnebrættet. Vi håber at kunne plante et værested lignende karakter i en anden by. Så kunne jeg godt tænke mig, om 3 år, vi havde et bofællesskab. Fordi det er ikke nemt at blive clean, men det er den nemmeste del af et menneskes nye rejse. Det er faktisk at blive clean. Alle de ting, de aldrig har lært af deres forældre, sociale spilleregler, almindelig opførsel, betale regninger, alt det skal de til at lære bagefter. Så et bofællesskab, hvor mennesker kan bo, det skal ikke være ret mange, det skal være 5-6 mennesker, der kan bo og blive trænet i, at det er at få et såkaldt normalt liv med uddannelse og job og kontakt til familien igen. Der kunne jeg godt tænke mig at være om 3 år. Mit bedste råd, hvis du skal gøre noget lignende som det, vi gør, så skal du evne at se en diamant, hvor andre ser en irriterende sten, der ikke kan blive til noget. Fordi hvis du vælger at involvere dig i et misbrugsarbejde, som vi er, eller rehabiliteringsarbejde, så vil du blive lovet for, du vil blive brændt af, 3 ud af 4 aftaler, så du skal evne at se guldet i den mest uslebende diamant. Du skal evne at se diamanten. Og skal du evne at stå distancen. Og skal du finde nogle mennesker, der gør det, du gerne vil, og så lære dem. Det er nok mit bedste råd, jeg kan give en, der vil gøre noget lignende. I lørdags, der sad jeg over i Jylland og skulle spise aftensmad hos sin familie. Et par på 43 år, der i dag er gift. Jeg kom ind ad døren, og han var ved at lave mad til mig. For 5 år siden løb han rundt inde på Istedgade, var hardcore stiknarkoman, var nynazist, havde ikke set hans forældre i 13 år, fordi han havde prøvet at slå dem ihjel. I lørdags sad jeg hos Kenneth, og jeg har fået lov til at dele hans navn, og spiste et måltid mad med hans kone, som han havde tilberedt til mig og min kone Sanne. Det var mega fedt. Han blev gift sidste år. På første række sad hans far, mor, 5 søstre og bror og var med til hans bryllup. Jeg fik den ære at være hans forlover. Det er simpelthen så taknemmelig over, at jeg får lov til at opleve.